Det her er vores faglige refleksioner over vores første år på pædagoguddannelsen. Vi vil gerne starte med at fortælle lidt om vores oplevelser og refleksioner efter det første år. Det har været et spændende år, hvor vi har fået både teoretisk viden og praktisk erfaring, som allerede har formet vores syn på pædagogisk arbejde. Det største højdepunkt for os har uden tvivl været praktikken. Det er her, hvor vi for alvor mærkede, hvad det vil sige at være en pædagog. Det er i mødet med børnene, at teorierne bliver levende og får betydning. Vi har oplevet, hvordan det pædagogiske arbejde handler om meget mere end planlægning og rutiner. Det handler om relationer, nærvær og forståelse. Det er i de små øjeblikke, at vi ser, hvordan børn vokser og udvikler sig, når de bliver mødt med anerkendelse. Især Axel Honneths anerkendelsesteori har gjort stort indtryk på os. Teorien har givet os en dybere forståelse af, hvordan børn udvikler selvtillid, selvagtagelse og selvværd. Ikke kun gennem de ord, vi siger, men gennem den måde, vi er sammen med dem på. Vi har set, hvordan børn trives, når de bliver mødt med respekt og anerkendelse, og hvordan de kan reagere med frustration eller tilbageholdning, hvis de ikke føler sig set eller forstået. Det har styrket vores faglige bevidsthed om, at relationer og anerkendelse ikke er bare noget dejligt at have. Det er en fundament for alt pædagogisk arbejde. Det handler ikke om at gøre tingene hurtigt, men om at være til stede, lytte og se hvert enkelt barn. Vi har lært, at det er den anerkendende relation, at børns muligheder og potentialer bedst udfoldes. Yes. Og siden vi begyndte på uddannelsen i sommeren 2024, har vi også fulgt med i udviklingen i pædagogprofessionen og de udfordringer, der stadigvæk er. En ny national undersøgelse har vist, at kun 9% af danske børnehaver vurderes som gode, mens en tredjedel desværre bliver vurderet som utilstrækkeligt. Det er en alvorlig konklusion, som siger meget om de vilkår, både børn og pædagogerne arbejder i. I undersøgelsen viste også, at mange børn ikke får nødvendig støtte til at blive inkluderet i legen og fællesskabet, og at pædagoger oftest ikke har tid til det enkelte barn. Og det er faktisk noget, der bekræfter os i, hvor vigtigt det er, at vi som samfund prioriterer kvaliteten i dagtilbudene, og ikke kun i form af normeringer, men også i form af faglighed, tid og rum til at skabe dybe og meningsfulde relationer. Der er blevet taget nogle politiske skridt, såsom minimumsnormeringer og reform af pædagoguddannelsen, men vi oplever stadig, at vores fag kæmper med at blive anerkendt og taget alvorligt. Pædagoger er vigtige aktører i børns liv, men det afspejler sig ikke altid i ressourcerne og i den status, professionen får. Så vores håb for professionen er derfor, at pædagoger får bedre arbejdsvilkår, mere tid og større faglig anerkendelse, blandt andet at vi får mulighed for at fordybe os i arbejdet med børnene, og ikke blot at vi bare passer dem. Vi håber også, at vi som den nye generation af pædagoger tør stå fast på vores værdier og dømmekraft og vores faglige viden og være med til at løfte professionen, så vi kan skabe de bedste betingelser for både børns trivsel og udvikling. Vi ser frem til at fortsætte vores rejse til at blive kompetente og engagerede pædagoger, som kan gøre en forskel i børns liv. Tak fordi I lyttede.